duen. Tak. Jeg ved ikke, hvad skal jeg gøre nu? Vi kan jo lige så godt. Hej Mikkel. Hej Andreas, hvordan går det? Det går godt. Gør du stadig det der med brystet? Ikke så meget mere. Hvordan kan det egentlig være, du er her? Du er jo død. Det ved jeg ikke. Mikkel, hvor er du? Mikkel, hvor er du? Jeg hedder ikke Mikkel. Jeg hedder Beth. Hvem er du? Vi har lavet et skud. Kalder Mikkel. Farvel.